Det har vi, fordi man kan sige, at partnerskabsaftalen den ligesom sætter rammen for al den kontakt, vi faktisk har med studerende i Midtjylland. Så det sætter rammen for den kontakt, den employer branding aktivitet, vi har med en af vores employer branding målgrupper, som er studerende, business studerende. Og så har vi indgået den, fordi at vi rammer ret bredt, fordi vi rammer 16.000 studerende, som er en af vores målgrupper igen. Vi bruger den egentlig på mange forskellige områder. Helt konkret bruger vi det ofte, når vi har opslag, vi skal have, hvor vi kan bruge nyuddannede. Vi bruger det også rigtig meget i forbindelse med vores rekrutteringsvores graduate-program. Så bruger vi den egentlig også overordnet til at øge kendskabet til Grundfos som virksomhed. Så det er også en del af vores employer branding aktivitet, at vi skal sikre os, at de studerende ved, hvem vi er og hvad vi kan. De er rigtig dygtige. De har en international profil også. De vil gerne arbejde på vores hovedkontor blandt andet. De vil gerne med til udlandet. Så vi synes, de er rigtig dygtige og vil gerne karrieren. De har nogle ambitioner, og det synes vi er interessant. Jeg synes, der er en rigtig god kommunikation mellem os. Altså hver gang vi ligesom har et ønske, eller vi har et opslag eller nogle ting, altså så er der en god rådgivning fra jeres side omkring, hvordan vi ligesom kan nå ud til de studerende og de målgrupper, vi gerne vil have. Jeg synes, der er et stærkt samarbejde, og det nyder jeg. Altså jeg mærker ligesom, at vi kommer i kontakt med de rigtige studerende. Det er rigtig, rigtig godt. Det er professionelt, og der er styr på tingene. For os føles det som et af de karrierecenter, som er forrest på samarbejde i forhold til virksomheder. Der er altid tjek på tingene, det er meget, meget professionelt. Og vi bruger jeg faktisk som eksempler, når vi er ude andre steder. Både måder, de kan gøre det på, og måder at samarbejde på, fordi vi synes, det fungerer rigtig godt.